Stefan Juhl, der driver på 18. Det er vi nødt til at forholde os til, at de er. Men der er tvivl nok omkring det her i forvejen. Ja. Der har vi Stefan Juhl herinde. Det må også være hans andet slag, det her. Hold kæft, et godt slag. Eller hvad? Nej, det kan ikke være hans andet slag, er det det? Det virkelig godt stop på det. Han kan ikke have slået andet. Han slog jo, så ud som om han slog i hvert fald helt stensikker driver fra Tisdag, det så vi jo. Så, det er rigtigt. Det må være hans andet slag, og den er alligevel lidt i kroppen, den der faktisk. Vanvittigt godt slag. Det er sådan en godstop af den ting. Er det en fyr, som du har noget kendskab til? Ikke rigtigt. Altså, Stefan har spillet lidt af sådan noget, men er også et forholdsvis ubeskrevet blad, ikke? Og han har også været stabil der, har spillet et par gode turneringer, hvor han har været med lidt fremme, så... Stefan Juhl var i en lang periode faktisk også helt op at blande sig, så man lige pludselig sad og overvejede, om det var ham, som skulle løbe med en af pladserne. Der har vi Stefan Juhl. Dejlig golfsving han har. Det må man også. Der kommer Stefan Juhl her. Han slår dejligt positivt til den. Ja, det er faktisk rigtig godt slået det der. Ja, det er nydeligt. Birdie. En stendød birdie simpelthen. Den var stendød. Og der kommer en birdie mere til Stefan Juhl her, også på tredje hul. Han lavede jo også en på anden, og var lynhurtigt op på anden pladsen af turneringen. Nogenlunde upåagtet Stefan Juhl. Ja, men alligevel sådan ret spændende. Det kan godt gå ind og blive en spændende spiller, som vi kommer til at se lidt mere og skrive lidt mere om. Det er jo let, hvis jeg selv er ude at spille banen, som jeg var i mandags, men det er hemmeligheden her, at der skal laves birdies på par 5-hullerne, ellers så vinder man ikke. Så en god birdie-mulighed, vi ser her på et tidspunkt. Ja. Det er Stefan Juhl her. Så er det Stefan Juhl for par, og for at holde sig på den 11. plads, han ligger på lige nu. Nej. Ja. Falder han tilbage til, hvad der så vil blive en 13. plads på nuværende tidspunkt. Stefan Juhl er fra Fredensborg. Stadigvæk et pænt resultat, må man sige. Det må man sige. Det er et skrapt felt. Og vi Stefan Juhl i billedet her. Stefan Juhl er han blevet en vanlig skikkelse på Eco-touren oppe i toppen af leaderboardet. Interessant bekendtskab. Det skal blive sjovt at se, hvad der kommer til at ske med ham. Nok primært fra næste sæson. Stefan Juhl i øvrigt slår sin træningsbold i Fredensborg Golfklub. Har vi ham. For sin birdie her på 17. Lang pot. Han begynder allerede at gå efter den. Det er aldrig noget godt tegn. Eller er det? Jo, Stefan Juhl. Imponerende. Hurtigt har Stefan Juhl her for birdie. Det kunne meget vel være for at komme med i et omspil om sejren det her faktisk. Kunne have taget den til 16 under par. Forbliver på 15 under og se Jesper Billing under lettet op. Så har vi Stefan Juhl. Fantastisk resultat af Stefan Juhl fra Fredensborg. Slutter side om side med Steven Jeppesen og Jakob Glennemo. Betyder, at han er den eneste mand, som ikke er i top 4 på Nordic League. Mens vi lige Jesper Billing og Elias Berthusen vendte tilbage til 18. tirsdag, så har vi fået Stefan Juhl i studiet. Stefan, tillykke med jeg kan godt tillade mig at sige et fremragende golfresultat. Jo tak. Det kan jeg ikke være andet end tilfreds med, selvom jeg misser den der på sidste der. Ja, det er lidt ærgerligt. Men alt i alt, så er jeg rigtig godt tilfreds. Men Stefan, du dukker ofte op på de her leaderboards her. Du må gøre et eller andet rigtigt. Er der noget bestemt, du løber og træner på, eller er der noget bestemt, du selv synes, der sådan er din force? Altså, jeg skal gerne indrømme, det er ikke så meget golf, jeg har fået kigget med endnu. Nej. Jeg tror, at det jeg gjorde i starten af sæsonen med kun at spille, jeg spillede 5 eller 6 af de regulære turneringer, på trods af, at der både er mange flere, ikke? Men som ligesom bygget stillet op, fordi det er rimelig nyt for mig herude. Jeg har spillet amatørgolf i mange år, ikke? Men der er lige det forskel på niveauet, ikke? Så jeg tog det bare stille og roligt, i stedet for at spille en masse turneringer og lade tingene falde fra hinanden. Jeg kan bare huske i starten, hvor der var 2 turneringer i træk, da jeg nåede ud på finalerunden i den anden turnering. Der kan jeg bare mærke, at svinget lige så stille begynder at falde fra hinanden. Ja.
Og det har vi så bare arbejdet på sammen med min træner her i løbet af sæsonen, ikke? Og det giver på det nu, hvor jeg spillede sidste uge i Kokkedal og spiller her, og så skal jeg videre til Sverige næste uge og spille.